drenge og piger. Det er så i dag, jeg gerne vil lave noget jumpstyle. 2 gange. Og nu kommer jeg, Mads, som vil lave noget bollemusik-agtig bevægelsesmåde, og det skal I lige prøve at finde ud af. Og så kommer Lund her. Jeg skal lige... Den godt op. Men det er ikke mere sådan. Ja, det her Lund. Det er Lund her. Der, det er rigtig jumpstyle. Drenge! Det er så mig, der er Stine. Og jeg kan... Ja, det er mig, der er Mads. Og jeg... Jeg er en tøs. Kan I så lade mig at slås? Jeg vil gerne lige se jumpstyle. Og så laver vi lige shop det her. Her, kom for det. Nu laver vi lige shop. Nu går vi lige til en råd. Kom her, det her. Og det er meget for det her. Og så laver man lige job der.